skaffe sin vens gennem hullet lige af vejen. I morgen kan du møde en, der har mødt virkelighedens forbrydere i station 2, 2050. Og tirsdag er Jack Bauer igen i gang med sin kamp mod uret og mod Nina, som stadigt holder fast i sin hemmelighed. Se 24. Bare en enkelt. Hvorfor skal det være så svært at få noget, når det kan være så enkelt? Kan jeg få en dobbelt enkelt? I dag 10-11. Yes! Der er nogen, der aldrig giver dig sin chance. Søn for dem, for i denne uge er der jackpot på 18 millioner i onsdags lotto. Arla Express. Malket i går, i butikken i dag. Er du medlem af FDB eller en brugsforening, så sparer du lige nu 400 kroner på en ny mobil. Køb en Ericsson T200 for kun 299 kroner. Og med Debitel Automatic ringer du for kun 1 krone per minut døgnet rundt. Og sms'er for bare 25 øre. Køb din nye mobiltelefon her og spar 400 kroner. Debitel. Jeg synes, at livet det er herligt. Det er allerbedst, som man har. For mig er ingenting besværligt. Og med et smil, jeg alting tager. Jeg sover dejligt hele natten. Så man kan roligt sige, at jeg har hjemme i drømmeland. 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 Smiler pigerne på min vej. Kan det kun være til mig. Jeg er glad, fordi man her altid ser solskin vær. Jo, man har det bedst, når man har hjemme i drømmeland. Forskellen på en tur og en lille ferie er blot en enkelt nat. Hvornår har du sidst været i Danmark? Start ferien på oplevdanmark.dk. Her er et halvt køkken, og her er en halv pris. Det vilde er, at vi har sænket prisen, så du får hele køkkenet til den halve pris. Kvik. Alle har ret til et fedt køkken. Vi blander os ikke i, hvordan du lever dit liv. Hos NyKredit hjælper vi dig bare med alt, du kan eje. Jens tror ikke på, at han får benzinen til lav pris hos Statoil, når han bruger automaten. Så han har sat sig for at teste det. Jamen, prisen er jo lav. Og det går jo hurtigt. Og det er jo Statoil. Automatisk lav pris på automaten. Og der er også butik. Woke up this morning. The perfect day, the sun was smiling down on me, the birds are singing out in the trees, they drive all sorrows away, my life and I just agree on such a beautiful day. The new fragrance from Axe. Nu kan du søge musikhjælp på Tuborg.dk. Januar og februars indsamling har sikret musikmiljøet en god grøn million. De penge skal hjælpe hundredvis af musikere, bands og DJ's på vej med udstyr, software og transportstøtte. Så klik ind på Tuborg.dk og søg om støtte til din musik inden udgangen af april. Så er vi tilbage med en ny runde af den 6. sats. Vil du med mig til slangen, eller hvad? Det er ulækkert. Det føles med en af de andre, der gør det lidt. Det er lidt flov over.
Det er din smag inden for rejstaske. Jeg tror, det er min smag inden for modeller. Den 6. sand, torsdag kl. 20, her på TV2. Where are you going? Fort Hood. General Hirschberg's got me investigating a metal bonnet. På jagt efter sandheden. You don't want to know what happened out there, sir. Yes, I do. She gave her life for those men. She was a fucking coward, sir. Den sandhed ingen vil høre. Denzel Washington. You saying that you chose me because I wouldn't rock the boat? De afgørende bevis. Stærk drama uden afbrydelser. Søndag 20:55 på TV2. I wanted to love Alicia. I tried. But she was evil. She didn't deserve Annie's heart. But somebody does. Philip, there's nothing they can do to bring Annie back. You know that. Hvordan giver man slip på den sidste del af det, der var en stor kærlighed? Se krimiserien Snoops 20 minutter i et. Men først venter der en grusom skæbne for en helt uskyldig familie her i Strengt Fortroligt.